Vi står selvfølgelig i Café André, og min mor står derovre. Hej mor. Hej. Og bare roligt, det er ikke en reklame for Café André. Fordi at der er, her på YouTube har jeg jo ikke snakket så meget om det der med, at jeg har en café og sådan noget, men at mange af videoerne har jo været hernede fra. Men vi har ikke lavet sådan deciderede Café André-videoer af samme grund. Men det ligger nemlig sådan, at caféen er blevet solgt. Helt vildt, ikke? Jeg har valgt at afvikle den. Og det vil så sige, at der er en lille måned tilbage. Ja. Og hvad skal vi så lave? Jamen, det er et hemmeligt projekt, ikke? Ja. Ja, bare rolig. Den her video handler ikke om det hemmelige projekt. Men det handler sådan om, at vi begynder sådan at afvikle den, og så nu kommer der sådan lidt video, der handler om det. Og det vi har lavet hernede, det har jo været kaffe og kage. Jeg kan lige vise jer her. Vi har jo ikke sådan snakket så meget om det der café, altså det er ikke blevet til så meget med det. Det har været mere på sådan nogle syltevideoer, men her bag den her meget fugtige kagedisk, der står nogle rigtig lækre kager. Og det er jo det, som jeg har lavet de sidste... Hvor lang tid har vi været her nu? 8 år? 9 år. Ja. Jo, 9 år, ikke? Ja. Du har været her i 9 år. Nej, 8 år, ikke? Til november er det 8 år. Og det har jo været sådan en ting. Det har aldrig været, Café André har aldrig været sådan en, det der med, der var en, der skrev en god kommentar på Facebook. Han sagde, han vidste godt, at Café André var jo ikke en 10-årsplan, men det kom bag på ham alligevel. Ja. Men det har jo været lidt af en 10-årsplan alligevel. Ja. Og vi har jo ikke, da jeg startede den her café, havde jeg faktisk ikke regnet med. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg regnede med. Har de største ønske bare at få en café, når du er 30? Ja, det er rigtigt. Det er fyldt 30. Der, min mor spurgte mig, hvad ønsker du dig mest? Hvad vil du allerhelst have? Så sagde jeg, en café. Det er du faktisk en café? Ja. Det, ja. Lige nu lyder jeg som sådan en Hellerup dreng. Er ikke rigtigt? Det er faktisk 14 dage efter. Jo, 14 dage efter. Så, ja, det var sindssygt. Men ja, det er så nogle år siden. Så det var til min 30-års fødselsdag, da jeg ligesom, ja. Så nu skal vi tage i gang med noget nyt. Så vi kører caféen. Caféen er åben, som den plejer. Og vi, alt er som det plejer, frem til den 10. Og så skal vi til i gang med noget nyt. Prøv lige at gå herude på torvet. Så det er på alle de her stole her, både hos mig selv, men også hos alle de andre, der er bare totalt. Det er jo højsæson. Der er mega meget lavet. Og så kommer der nogle nye, der skal overtage caféen, og de skal bare give den mega meget gas. Det bliver spændende. Og så der kommer lidt video her på det næste tid, der handler lidt om hvad sker der og sådan noget. Og så bliver der også lidt intro til det næste projekt, vi skal i gang med. Og stille og roligt, så kan det være, at I begynder at gætte på, hvad det er, der så skal ske. Ja, super hyggeligt. Så er der her rabarbertiske, ikke? Pyntet af. På den vilde måde, med jordbær og hindbær og stikkelsbær og sådan nogle ting. Den her kage, det er faktisk den første cheesecakes opskrift, vi lavede i sin tid, hvor at, fordi at mange cheesecakes, der er ligesom det her, der er hernede, altså selve ostecremen, den er altså meget ren i det, ikke? Hvor at, det jo mere eller mindre bare er sådan noget filadelfia, der er sat på husplads. Og der her, der er det jo sådan noget æggesnaps, og den er også baseret på noget skyr, så den er sådan meget luftig i det. Og så ovenpå, i stedet for der er en gelé, så er der høvlechokolade og masser af bær. Og vi har sådan en idé om, at det er det her, som folk gerne vil have. Eller det i hvert fald, hvis man skal sige på den måde, at vi havde en idé i sin tid om, at det var det her, folk gerne ville have. Og det viste sig at være rigtigt, ikke? Så giv den gas, altså det er fandme sgu en lækker kage der. Virkelig, virkelig lækker rabarber cheesecake. Og så de der bagte rabarber, de er så blandet ned her i, så når man spiser den, så er der sådan store stykker af sådan noget rabarber ned i, og det er jo lækkert. Det giver sådan en god konsistens i kagen. Så ja, der sker lidt her på det sidste. Det her, det er en af de dage, det er en af de dage, hvor vi ikke har noget personale på. Ja, så vi har måttet tage far med på arbejde. Ja, vi har taget far med og gået med forklæde på, fordi ellers, altså, der kommer mange mennesker, ikke? Vi har kage til 120 mennesker, og vi regner med, at der er udsolgt, når vi er færdige. Så også fordi, efter at det kommer frem og sådan noget, der var en artikel, så der kom mega travlt. Med alle dem, der skal bruge deres gavekort, ikke? Fordi hvis man har sådan en gavekort, så skal man nå at få det brugt, ikke? Ja. Nå at få brugt gavekortet.
så vi har rigtig mange, altså, vi har travlt hver dag, ikke? Men der er rigtig mange, som der virkelig skal nå at have det, synes okay. Det er meget godt. Godt nok gået hurtigt af med kagen. Ja. Jeg skal lige vise jer noget. Ja. Jeg vil bare lige vise det her. Der er sådan en lille børge her, og så... Mega godt billede. Jeg er ikke en af dem, der kan blive samme job på evigt. Det er skide godt. Det er Tine, der ringede i går. Jeg snakkede lidt om, hvordan det er at have butik her, Signør, og hvad vi så skal. Super fedt. Lokalsprøjten. Så har vi Søren med udsolgt. Lidt faktisk.